Kunstig intelligens, eller AI, er en gren af datalogi, der sigter mod at skabe intelligente maskiner, der fungerer og reagerer som mennesker. Normale computere vil kun gøre, hvad de er programmeret til at gøre. Kunstig intelligens vil gå endnu videre og gøre det muligt for maskiner at lære af erfaringer, tilpasse sig nye input og udføre menneskelignende opgaver, som at behandle store datamængder og genkende mønstre i datamaterialet. Nogle AI-systemer udfører menneskelignende opgaver. Dette kaldes blød AI. Andre forestiller sig, at AI i sidste ende vil udvikle en bevidsthed, ligesom mennesker. Dette definerer man som stærk AI. I denne undersøgelse beskæftiger vi os med blød AI, altså kunstig intelligens, som en simulering af menneskelig adfærd med hensyn til f.eks. problemløsning, læring, analyse, planlægning, at genkende tale og at træffe simple beslutninger. AI kan for eksempel bruges i trafikstyringssystemer, forberedelse på klimaforandringer, selvkørende biler, oversættelse mellem sprog og diagnostisering af patienter. Big data-revolutionen har fremskyndet udviklingen af AI. Men det videnskabelige samfund har arbejdet med kunstig intelligens i årtier. Brugen af computerteknologi i alle områder af vores liv og alle hjørner af samfundet har samlet en enorm mængde data. Vi efterlader digitale spor, når vi bruger internettet eller sociale medier. Vores sundhedsdata bruges for eksempel til forskning, efter det er blevet anonymiseret og sat sammen med data fra mange andre personer. Det er data, der kan være meget nyttigt og kan indgå i større analyser, og her er computere langt bedre end mennesker til at udføre dette arbejde. Derfor begyndte forskere at træne maskiner til at udføre disse opgaver. Maskiner tænker ikke selv. Ikke endnu. Med tiden kan de måske komme til det, men det forandrer allerede vores samfund på nye og uforudsigelige måder. Siri på din iPhone eller dine Netflix-filmforslag er eksempler på hverdagens kunstige intelligens. Nogle eksperter forudser, at omkring 80% af kundeservicen i fremtiden vil blive udført af kunstig intelligens. AI, kunstig intelligens, har potentialet til at klare sig bedre end mennesker, fordi AI ikke keder sig, ikke bliver distraheret. De kan behandle enorme datamængder på kort tid. AI kan fungere 24/7 i alle miljøer, uden nogensinde at blive træt eller syg. Historien har lært os, at introduktionen af en ny teknologi har både forudsigelige og uforudsigelige konsekvenser. Indførelsen af AI har enormt potentielle fordele, og kan også have vidtgående konsekvenser for vores personlige liv og samfundet som helhed.